En vending, vi ofte bruger, den lyder sådan, hvad laver du ellers? Og det er i al sin enkelhed, hvad en række programmer skal handle om. Vi skal møde kendte og ukendte og se på, hvad de laver, når de ikke laver det, de tjener deres penge ved. Og fantasien skorter det bestemt ikke på. Og vi har servering i aften, og det tager Café Kølbert sig af. Så op, Leif. That's why we're so far apart. You made a world out of vows that are broken. I built a world in my heart. Now everyone here tried to warn me that you were playing a game. I told them all we weren't meant for each other. I thought our worlds were the same. We live in two different worlds, dear. That's why we're so far apart. You made a world out of vows that are broken. I built a world in my heart. Now if you stay over in your world, how my poor heart it would pine. My darling, remember when your world gets lonely, I'll still be waiting in mine. We live in two different worlds, dear. That's why we're so far apart. You made a world out of vows that are broken. I feel the world in my heart. My darling, remember when your world gets lonely, I'll still be waiting for you. We live in two different worlds, dear. That's why we're so far apart. You made a world out of vows that are broken. I built a world in my heart. So far apart, you made a world out of vows that are broken. I built a world in my heart. Ja, det var Bluegrass Boulevard, som spillede Vi lever i forskellige verdener. Og det er jo en meget passende titel til programmet her. Men hvad laver I fire ellers? Altså først så vil jeg sende dig ned og passe dit arbejde, Jesper. Jesper er nemlig regissør på programmet her. Og egentlig så kunne vi slet ikke være startet uden dig. Jeg skynder mig. Værsgo. Og så har vi på banjo. Og på banjo har vi Mogens Fabricius, som er optiker. Og på bassen, der har vi Jan Eskildsen. Og Jan, han er skatterevisor. Og på guitar, der har vi Henning Petersen, og han er fuldmægtig i skattevæsenet. Nu handler det her jo, som alt andet i det her program, om noget, I gør i jeres fritid. I spiller kun i fritiden, ikke? Jo, og her til spiller vi meget i fritiden. Javel. Ja. Og slet ikke tid til at passe skattevæsenet? Og mellem 8 og 4, der går det meget godt. Der går det. Ja. Men se, nu har I orkestret både en fuldmægtig og så dig selv, som er skatterevisor. Så nu kunne jeg godt lide at spørge jer. Begrebet sort arbejde, kender I noget til det? Hvad mener du? Jeg mener sådan det, man forstår, sådan sort arbejde. Ved du, hvad det er? Sort? Jeg ved det ganske udmærket, mens jeg arbejder hos skattevæsenet. Fordi det er det, jeg beskæftiger mig med der. Men i min fritid, der har jeg ikke noget med sort arbejde at gøre. Det kender du ikke noget til. Nej. Du kan heller ikke sige, at to skattefolk,
så er det serveret. Tak skal I have.